godt blive ved med at sidde. Tager du mange billeder, så vi kan passe mod bagefter, fordi jeg har glemt at tage det fra midten af der. Tag det fra midten af der, lige ud fra Jes. Så kan Janus også være med. Hvor mange billeder kan der på? Yes! Satan, hvad laver du? Vi sover! Bulle, tag lige billeder af os! Bulle, tag lige! Bulle, tag lige et billede, mand! Bulle! Bulle, du skulle også med på, mand! Lad Bulle tage et billede! Bulle, du skal ikke køre, vi skal have billede! Jack, det er sidste gang! Sidste! En armer! Og restaurant, Så du kan holde dig? Jack, hvad film ud af den skole? Du må has igen, hva' Jack? Jack, du skal tage hovedet. Jack! Nej, jeg kan godt! Nej! Okay! Fedt af gryden. Så fedt af gryden. Ja, hvor er han? Så taber jeg mobilen. Stadig Sverige! Ja, nu skal man køre modsat i trafikken. Hold det, Jack, jeg så godt mobilen. Hej! Jeg har været i den her by. Må du se den, der kommer imod os der, Jack? Det er fedt, den der kommer der. Hvor er det der? Ja! Woo! Jeg vidste, der var lille rød lort der. Det er på sejlefilm, når de rører ned i en flaske. Det er der søen! Hey, vi Biksen er åben. Ja, vi skal købe noget flaske. Nej, vi skal køre længere væk og sejle fra. Snak med en fra Ja, vi skal videre. Her skal vi sgu ikke være. Det regner og... Hvis ikke er noget snak, det er bare sejle kane. Jeg bliver i bilen som forrest. Kanut! Det er fint. Ja. Prøv at slappe af, hvis du laver julespind her, ikke også? Så tror jeg ikke, at det hjælper. Er der nogen? Ja, der er åben. Gå ind, Mulle. Hvad står der der? Soja. Sana. Soja. Grøn soja. Det er meget smart, den dør, den bare lukker sig selv. Hey, du har mærke til at hive asfalt, når vi blev stoppet af politiet her den anden dag. Ja. Jeg faldt ud af døren, jeg har fået sådan en hudopskraben. Hold op, han hiver også, men han var vild. Nej! Så jeg skulle åbne døren, og så kom jeg også til at hive den der døren der, den der ting, der gik der, den der... Fotografen er smuttet. Fotografen er smuttet. Jeg håndtaget, da jeg faldt ud af bilen. Jeg er det lille kamera. Prøv at se, hvad jeg kan finde der. Det var fedt nok, at vi alle sammen slapper afsted der. Har I nogensinde set det kamera, der det lille kamera, det der tegnefilmskamera, der fløj rundt og så på alt muligt? Ja. Fabrikker og sådan noget. Nej, det er dårligt, det kamera. Er du syg? Din telefon er syg. Jack skal også med. Sig hej. Hej til Linsen. Hej. Hej til Linsen. Nå, det er okay. Linsen. Hej, Linsen. Det er kun, når det er nede til før FC Roskilde.